du nødt til at hjælpe mig, jeg kan ikke styre mine kræfter. Det kan jeg hjælpe dig med, men de her, de kan hjælpe dig lidt, så du ikke bruger dem på et tidspunkt, du ikke gider. Okay, tak for hjælpen. Kolde fjæl er mit sande hjem. Ej, hvem er det, du har med der? Ja, det er din svend. Er det et rensdyr? Ja, det er det da. Den er da flot. Jamen, det synes jeg, den er. Ej, bror, se. Ej, det er en snemand. En snemand, ej, hvor fint. Hej. Hej. Hvad hedder du? Det hedder Olaf. Og jeg hedder Elsa. Og jeg kan godt lide store kram. Men der kommer for en kæmpe krammer. Ej, der kan jeg vist ikke lide. Lorte, lorte. Lang tid, for ellers kan hun lige spille. Okay. Hvor? Jeg skal finde Hans!
Hans, for helvede! Åh, oh, hvad er Hans? Hvad er det til dig, mand? Når du? Hans, jeg har brug for din hjælp! Kun en ægte kærlighed til opgaven, den her forbandelse, inden jeg flyder til is. Okay. Hun er den her vej på mig. Okay. Hun er herinde. Især mig, men et andet sag. Jeg skal redde Elsa! Jeg vil have kongeriget. Jeg dræber dig. Fuck, Norvald! Jeg fucking dræber verden nu. Det må det bare så være din søster. Ja. Ej. 3, 2, 1, nu. Uah! Hvorfor det? Endnu. Det her bliver dit ende. Jeg har kommet. Det er for tidligt, prøv det igen. Jeg vil have kongeriget. Det her er den ende. Oh. Nej! Jeg er dårlig. Så du begynder bare. Super. Næste. Godt så. Yes. Nå, kameraet det er løbet tør for plads. Så jeg kommer.